dag er vi på vej ned i metroen for at stille københavnerne nogle spørgsmål omkring metroen, så lad os se, hvor meget de ved. Game begin. Hvor mange metrolinjer har vi her i København? 4. 4. Yes. God start, drenge. Metroen, den arbejder på at åbne en ny linje, nemlig M4 Sydhavn. Men hvornår skal den åbne? 2024. 2030. 24. Hvor mange stationer har metroen i København? Altså stop. Der er 35. 50. Der er 39. Så den, der kom tættest på, får point herovre. Hvilken metrostation havde flest passagerer i 2022? København H. Kongens Nytorv. Faktisk Nørreport. Med hele 10,6 millioner. Hvilken alder rejser man gratis på metroen? Under 15. Under 10. Under 12, så du er tættest på herovre. Hvor mange stop har M3 Cityringen? 15. 16 så. 17 stop. Hvilket år åbnede den første metrolinje her i København? 2010. 2003. 2002. Ja, du er tændt på. Ja, ja. Ja, ja. Det var faktisk det. Og så vi har en vinder heroppe ved siden af mig. Tak, Kjellum. Tillykke med det, med dit gavekort, og I må have en god tur.